Hej og velkommen til. Mit navn det er Steffen M. Larsen. Jeg tænker, vi bruger den her kanal til nogle hobbyer, bare for sjov, bare for at se, hvad for noget I gerne vil se. Så ja, som I nok kan læse i titlen, så har jeg købt noget Lego, så fik jeg sgu ideen på at lave en lille video, hvor jeg faktisk skal købe den. Den her måned, altså jeg gør det en gang om måneden. Den her måned, der fik jeg ikke optaget det, fordi at ideen kom efter jeg har købt det. Så jeg kommer til at vise det for jer her over computeren, hvad jeg lige har bestilt, og hvorfor jeg har bestilt det, forklare lidt det, og så kommer jeg til at vise det fysisk, når det ankommer selvfølgelig, ikke? Så skal vi lige se, jeg har købt 2 ordre. Den ene, det er noget jeg skal bruge, og jeg kan se, nu er den blevet sendt afsted, kan jeg se. Det var den jeg sådan tænkte, at den vil faktisk ikke blive sendt afsted, og så er der en anden, som er sendt afsted. Den person, som er her, kostede 35 euro. Det er den, vi kommer til at fokusere på, kan man sige. Det er den version, som jeg kommer til at købe fra hele tiden. Og måske også den anden, hvis det er noget, som jeg ikke kan blive skæmmet fra. Det kan jeg jo sådan ikke lade sig gøre. Så det er de her 2 her, jeg nok kommer til at købe mest fra, tænker jeg. Hvis det er billigt. Jeg har ikke lige tjekket Brickshop 078 endnu. Om jeg kan få gratis fragt. Det kan jeg på den anden, og derfor er vores kan man sige, budget det er på 35 euro. Så ja, går vi ind og kigger på den første jeg havde bestilt her, ordren her. Der er lige nogle ting som der bliver sløret for jer, så I kan se det. Jeg har købt 31, jeg købte alle dem han havde på lager, fordi jeg tænkte, ved du hvad, vi køber sgu med alle sammen. Ham eller hende, jeg ved ikke hvem det er, men jeg har købt dem alle sammen. Der var 31, og de koster 0,007 euro per styk, og i alt havde jeg havde 217 cent euro, kan man sige 217 cent, det er jo cent, køber jeg for, hvor transporten så koster 6 euro, eller den ene koster det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige styr på det. Men den kostede for at sende den kostede en 1 euro og 34 cent, og så for at samle det eller et eller andet, så kostede den 4 euro og 65 cent. Det er sådan betalt sådan 2 gange. Det giver ikke rigtig nogen mening, men ja. Og så går vi ind på den anden her. Denne person her laver YouTube, og der er selvfølgelig link til YouTube-kanalen nede i beskrivelsen. Og selvfølgelig også deres butikker. Der kunne jeg få gratis fragt for over 35 euro. Så det er derfor, jeg vil fokusere mere på den. Så ja. Her der har vi købt nogle minifigurer. Jeg vil købe en minifigur hver gang, forhåbentlig eller mere end en, for hver gang jeg handler hos ham. Bare så I ved det. Noget vi skal gøre. Jeg har købt en der bygger, og en fra The Simpsons. Det er faktisk den første jeg får fra serien af The Simpsons. Den første figur jeg modtager derfra. Jeg har ikke haft en i min samling, kan man sige. Jeg kommer også til at vise min samling, og alt det her, det kommer jeg til at vise. Så jeg tænker bare, at vi starter ud med den her serie her nemlig. Så, men ja, så købte jeg en fra Lego Ninjago. Kan jeg ikke rigtig huske. Kan ikke huske rigtig så meget. Jeg har set en masse af den serie, men jeg kan ikke rigtig huske den, så... Og så har jeg købt en farmer, fordi jeg skal lave en farm på et tidspunkt. Så jeg tænker, at jeg købte en farmer, så købte jeg en eller anden dame,
sjov skyld, så købte jeg en brandmand. Bare til en, kan man sige, en kommende brandstation. Og så købte jeg der står der helt, en eller anden figur, jeg ved ikke rigtig fra hvilket sæt, dino-sæt eller en eller andet. Det er ikke noget, jeg rigtig har haft ejet eller noget, så den er også, kan man sige, ny for mig. Så med brandmanden, fordi jeg ikke har haft, kan man sige, nogle af delene til den brandmand der. Det er en ny brandmand. Jeg har den gamle, jeg har en masse af de gamle brandmænd, men jeg har ikke de nye. Så ja. Så har vi endnu en Ninjago ting her. Det er også en ny del. Jeg kan sige, jeg har haft nogle Ninjago, det har jeg også stadig, men det er, kan man sige, en af dem, jeg ikke har. Så ja, det er for nogle af de nyere sæsoner af Ninjago. Så ja. Så har vi en eller anden person, jeg ved ikke hvem det er, en new man. Vi kan faktisk lige søge om, hvem er det. Kommer der bare skuespiller fra ham, jeg ved det ikke. Det kan vel være ham her, tror jeg. Det tænker jeg, det er faktisk, ja. Det tænker jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvilket sæt det er fra. Og så har vi købt en fange. Bare fordi det er en kok-agtig. Så jeg tænkte, ham køber jeg. Så det gjorde jeg. Så jeg købte en Jago-ting, tror jeg, og en til. Det kommer til at bruge dem til alt muligt. Og så købte jeg en Singbot. Det er ikke noget, jeg har haft før, men den har jeg købt. Så har jeg købt sådan en... sådan en til at gå med-agtig. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Så ja, og så købte jeg en Star Wars ting her, fordi jeg ved ikke, om jeg har smidt den væk, de dele jeg har haft af dem her. Så jeg købte sådan en, fordi jeg ved, jeg har nogle sæt, hvor jeg skal bruge sådan en. Så jeg har købt den for sikkerheds skyld. Det er meget godt at have, hvis man har smidt den væk, det man har til den originale sæt, som jeg kommer til at vise, når jeg får bygget dem selvfølgelig. Så har jeg købt den her del. Det er ikke en, jeg har haft. Det er sådan en UFO noget space, UFO noget sæt. Jeg kommer til at prøve at samle i fremtiden selvfølgelig. Og noget Ninjago. Og så køber jeg 3 af dem her, fordi at de er så svære at finde i min collection af dele. Så jeg bliver lige nødt til at købe 3 af dem, for at være sikker på, at jeg har nogen. Og så købte jeg sådan en her, fordi jeg ikke rigtig kunne finde den, jeg havde. Så jeg købte faktisk lige 3 af den. Det er til min politibil. Jeg har sådan en stor politilastbil-agtig, hvor jeg skal bruge sådan en del, og jeg kunne bare ikke finde den del, så jeg har købt 3 af den, fordi den skulle jeg bruge. Jeg kunne ikke finde de andre dele, jeg også skulle bruge, men jeg kunne finde den her. Og så købte jeg 20 af dem her, fordi jeg tænkte, ved du hvad, jeg skal bruge sådan nogle, fordi at, det er også nogle, jeg smider væk. Så jeg købte lige 20 stykker, og så købte jeg nogle hoveder, fordi jeg har nogle figurer, der mangler nogle hoveder, så jeg tænkte, ved du hvad, køber nogle hoveder, så jeg kan få nogle flere figurer. Så jeg købt en af de her nyere hoveder, og så et gamle hoved, og 2 gamle hernede, og en ny en her. Nogle af dem bliver vist ikke produceret længere, det er vist de gamle her, de her 3 her. Den her, jeg har selv, jeg tror 1 eller 2 af dem, de her hoveder her, og 0 af den der, og 1 af den der, er jeg ret sikker på. Så det er derfor, jeg køber dem, fordi jeg ved, jeg ikke rigtig har dem. Så derfor, hvorfor den er heroppe, den ved jeg, at den har jeg, men jeg købte den bare for ekstra, kan man sige. Så ja, det var det, jeg købte hos ham. Det er selvfølgelig link til hans butik. Han fik faktisk sendt den rimelig hurtigt. Han havde sendt den samme dag, og jeg tænkte sådan lidt, sover du ikke, eller et eller andet? Han havde sendt det virkelig hurtigt, og jeg tænkte bare sådan, okay. Han går også ind for god service, og jeg må sige, det er god service, at han sender det så hurtigt, og han sender faktisk sin mail
til dig, at hey, den er afsendt nu. Og det kan jeg godt lide. Det tror jeg ikke rigtig, han ville gøre, men det gjorde han. Det undrede mig virkelig, virkelig meget. Men det valgte han at gøre, så ja. Og det er faktisk Bricklink, vi bruger her. Der er også en anden hjemmeside, man kan bruge, som jeg ikke handler på. Men ja, når de her dele de når frem, så viser jeg det til jer. Så ja, I må have det godt. Vi ses igen om lidt, når delene er ankommet. Hvis I har nogle spørgsmål og så videre, eller ved hvad jeg skal købe næste gang, jamen så skriv ned i beskrivelsen. Skriv ned i kommentarerne, hedder det. Hvad for nogle dele jeg skal købe, fordi så går jeg faktisk ind og bestiller dem. Der er en masse forskellige dele, og jeg tænker, at I bare kan skrive, hvad for nogle dele jeg skal købe. Ellers køber jeg sådan lidt, hvad jeg skal bruge, eller hvad jeg mangler. Hvad jeg simpelthen ikke kan finde, så går jeg bare ind og køber det. Så ja, skriv det i kommentarerne, hvis I har noget, eller et sæt, jeg skal bygge. Prøv at bygge, så vil jeg prøve at købe delene til det. Så ja, vi ses i næste episode, eller nej, ikke næste episode. Vi ses, når delene er ankommet, så ja, det tager jo lige nogle dage, så vi ses, når de ankommer. Hej og velkommen til. Mit navn det er Steffen M. Larsen, og i dag er en anderledes video, vi laver i dag. I dag der skal vi faktisk unboxe, og jeg har ikke vasket mit bord, så det er sådan lidt beskidt. Det må I leve med. Jeg skulle nok lige have taget en klud og lige... Men det har jeg selvfølgelig ikke gjort. Det er typisk. Men jeg skal ud pakke 2 pakker, som I nok så til at starte med. Så skal vi unboxe de her pakker, som er kommet. Det tager, jeg tror det var 11 eller 12 dage, det tager for at få en pakke fra Holland til Danmark. Det er sindssygt, at det tager så lang tid. Så jeg tænkte, hvad... Kommer pakken, eller kommer den ikke? Men det tager altså 11 dage eller 12 dage, sådan cirka. Jeg kan ikke lige huske det. Men det tager 11 eller 12 dage for at få en pakke fra Holland, og det er sindssygt. Det er det. Næsten 2 uger tog det for at få en pakke fra Holland. Den første jeg modtog, det var den her, som jeg bestilte. Og man kan sige, den her, den blev faktisk sendt en dag for sent i forhold til den anden, så det tager faktisk 13 dage, 12 eller 13 dage tager det for at modtage en pakke, fordi den her blev faktisk sendt en dag senere, hvor den anden her, den blev sådan set, sendt næsten samme dag. Den her blev sendt en dag før, hvor den har gjort, men det var så også en lørdag, den blev sendt ud, var jeg ret sikker på. Jeg kan ikke lige huske det. Det er også lidt lige meget. Vi skal udpakke de 2 pakker. Til at starte med, der pakker vi den her ud her. Den skulle være rimelig simpel. Det er kun én slags, som vi så til at starte med. Jeg er ret sikker på. Jeg kan ikke lige huske videoen. Det er længe siden, jeg optog den. Så. Men ja, undskyld, jeg kan tage skjort på egentlig. Det har jeg ikke. Men jeg har bare taget en trøje på. For sjov skyld, ikke? Jeg tænker, vi starter med den her. Det er den der med 31 dele. Og det er den samme del. Den anden her, den er jo anderledes, kan man sige. Så den ligger vi lige til side herovre. Bum. Og så begynder vi med at pakke den her ud. Det er bare perfekt, ikke? Det er rimelig simpelt. Undskyld, der er ikke noget kamera faktisk. Der direkte filmer på pakken, hvor jeg pakker den ud. Sådan er det. Sådan må jeg overleve. Så gør jeg med her. Sådan der. Og så skulle siderne her. Der er egentlig her. Sådan der. Perfekt. Jeg har faktisk ventet på pakken ud. Så hvordan er de her? Ja. Ikke engang et takkekort eller noget. Det ved jeg da. Det skulle meget gerne være over i den pakke. Men det her, der er modtaget 31 dele, skulle der meget gerne være her. Og jeg skal nok tælle op efter videoen. Den er her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kommer til at lave et kameravinkel, hvor I kan se det. Så ja, det bliver perfekt. Ja, jeg kan se, at den er lidt beskidt derinde, kan jeg se. Det er typisk. Men de ser alle sammen fint nok ud. Det er faktisk vinduer, eller... Ja, vinduer og glas noget til min flyvemaskine, som er den her. Jeg mangler en del til den. Jeg kan ikke finde den i min Lego-samling, så det er derfor, den skal sidde lige her. Jeg
skal lave en til, nemlig, og planer også om at lave den anden også, sådan, fordi der er 3 i parken. Og når jeg skal vise den, så vil jeg gerne vise alle 3. Så der er planer om at lave dem alle 3, før jeg kommer til at lave en video med den her. Hvor vi skal snakke om, hvad jeg synes om den. Så ja, det glæder mig til i hvert fald. Så det var første pakke. Det har kostet, jeg kan ikke huske hvor meget det har kostet. Det stod til at starte med. Så ja, jeg vil sige direkte, det er rimelig dyrt, fordi det jeg skulle betale for fragten. Det er jeg ikke særlig glad for. Jeg hader at betale for fragt. Så ja, bum, det kan vi lige. Jo, det er faktisk rigtig dyrt at købe Lego i Danmark på Bricklink. Det koster, en Lego-figur koster sådan, altså de fleste af dem koster over 100 kroner. Jeg sad bare sådan til 100 kroner for en Lego-mand plus fragt. Måske lige overkanten. Det er lidt sindssygt. Så ja, vores næste pakke, det er den her. Det er perfekt. Den skal udpakkes, og det er rimelig simpelt. Mit telefonnummer står på. Selvfølgelig også min adresse. Men jeg kan godt lide telefonnummeret står på. Den er fra Bricklink, den her. Det er faktisk sjovt, fordi den er lige derovre, ikke? Der står 4863. Så det vil sige, at den er til Eskilstrup. Og den her pakke her, den er til 4800, som er Nykøbing Falster. Så det er sådan lidt, hvorfor står der 4863 over på den pakke her? Den pakke lige derovre, og den her står der 4800. Det giver ikke rigtig nogen mening. Men det gør der simpelthen. Så det er sjovt nok postnummeret lige der, den giver ikke rigtig mening. Så, men lad os pakke den ud. Det er bare basic tape det her. Hold op. Og det er faktisk en YouTuber, den her pakke her, og der er link til YouTuberen nede i beskrivelsen. Det er, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder på engelsk. Sådan der, hvis det lykkes mig her. Unboxingen perfekt. Jeg er ikke professionel til det her. Den her klima er faktisk fra Netto af. Den er rimelig beskidt. Jeg har ikke rengjort den eller noget som helst. Og tænk på mange ting. Og husk, lad være med at skære mod jer selv. Det er rimelig vigtigt for ikke at komme til skade. Jeg har gjort det nogle par gange, sammen med mine kollegaer. Men sådan er det jo. Og jeg skal nok også have tjekket op på den her pakke også, om alle delene er der. Sådan der. Allerede her, der er papir. Super duper, den er direkte beskyttelse, det var der ikke en anden. Så den var meget i bevægelse, den her den er så ikke i bevægelse. Så det er jo perfekt. Mange tak for noget, jeg nok kommer til at smide ud eller bruge til en gave. Jeg kommer nok faktisk bare til at bruge den til en gave, fordi det er rimelig nemt at bare bruge til en gave. Så får jeg den her, som takkekort, den her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kommer til at vise det til her om lidt. Det er, hvor man kan finde personen. Tak for din ordre. Det var så let. Så står der noget her. Hvis der er noget galt med ordren, vær sød og kontakt mig. Og vi vil finde ud af det. Altså vi vil snakke om en løsning, ikke? Og så står der også på hollandsk. Tror jeg. Satisfied with the order. Det vil sige, er du glad for ordren? Er du glad for ordren? Er du glad for ordren? Jeg vil være meget glad for en positiv feedback. Det er ikke helt præcis oversættelsen af den her, vil jeg sige. Den er lidt, han bruger sådan lidt voksenordagtigt, kan man sige, kan man beskrive på den måde. Det er sådan lidt, sådan lidt mere faglige ord bruger han til det her, til at kunne snakke om det, kan man sige. Jeg kommer til at vise det om lidt. Han bruger sådan lidt specielle ord. Det er det, specielle ord, ikke? Så her i pakken, der har vi fået vores 2 trillebøger. En farmer
En eller anden, jeg ikke har haft før, eller sådan set før i virkeligheden, så det er rigtig fedt. Det er derfor, jeg købte den. Så har vi fået en ny figur fra noget Dino noget. Jeg har ikke rigtig set den i virkeligheden inde på deres Lego shop. Så jeg er lidt sjovt over, at jeg ikke har set den før. Men ja, den har jeg købt. Så har jeg også købt den her, som jeg heller ikke har set i Danmark før. Det er noget... Nu kan I ikke rigtig se. Det tror jeg ikke I kan. Men det er... Ja, det er sådan en musik noget-agtig. Og så det er sådan lidt forskelligt. Og det ser ud til, at jeg har fået de fleste dele i hvert fald. Dem jeg har købt. Okay. Det troede jeg ikke, jeg havde købt den der. Jeg tror, den del, jeg lige har købt her, ikke? Sådan en lille rund dims, ikke? Jeg troede, den var større. Det troede jeg, fordi jeg skal nemlig bruge sådan en, der er lidt større i forhold til den her lille en her, som jeg ikke har set før. Så det er rimelig sjovt. Det vidste jeg ikke, det var. Og så har jeg fået nogle hoveder, så det er perfekt. Så har jeg fået ninja og så videre. Det som jeg viste i ordren, så det er perfekt. Jeg ser bare om kvaliteten er i orden. Det ser faktisk ud til, at kvaliteten er i orden. Og den her, den kostede 35,1 euro, den her pakke her. Så den er lidt forskellig, den her. Og den koster så meget. Den er dyrere end den anden, men den her var jo fri fragt på. Det vil sige, at jeg kun har betalt for indholdet på pakken og selve pakken. Ikke? Det er det, jeg har betalt for. Faktisk bare i. Også pakken, fordi normalt, når du laver noget andet, så skal du have profit. Den her profit, den regner du så ud på, den skal også kunne dække pakken. Så når du regner på produkterne, jamen, så finder du ud af, at emballagen og fragten, og den tid, du har brugt på at samle tingene og alt det her, det er det, der dækker, kan man sige, det er det, der skal dække profitten, ikke? Så man regner ud, hvor mange penge det kommer til at koste på alle produkterne, alle varerne, som det her, alle de forskellige dele, så det er sådan rimelig basic, ikke? Så han har jo nok tjent, jeg ved det faktisk ikke, fordi han har nok tjent mindre, end hvad en normal dansker vil gøre, især på Breaklink, fordi vi her i Danmark, vi har en, der er en vis, skal man sige, hvis jeg skulle starte en Breaklink butik op, jamen så kan jeg ikke rigtig ansætte nogen, fordi det koster alt for meget og virkelig videresælge et produkt, især som en virksomhed. Så jeg vil kun gøre det for mig selv. Jeg vil ikke kunne ansætte en anden person til at faktisk gøre det, fordi så stiger prisen ikke meget. Det er også nok derfor, at de fleste i Danmark, når de er derinde, jamen så sætter de prisen til noget rimelig høj, i forhold til hvad produktet faktisk er værd. Så det er faktisk billigere for mig at købe et produkt fra Holland, end det er for at købe i Danmark. Så skal jeg tage ud til en loppemarked eller andet for at købe noget brugt Lego, fordi det er altid billigere. Lige meget hvad, så er det billigste at købe brugt Lego ude på loppemarkedet eller sådan noget, fordi det plejer at være billigst. Priserne bare er rigtig lave, og især i Danmark. Jeg kunne godt mærke prisforskellen sådan på Falster, og da jeg var i Jylland, fordi over i Jylland, der var prisen bare sådan, undskyld mig, men jeg ved godt, I har Legoland i Jylland, men prisen er godt nok lav. Det er sindssygt. Og det er det. Jeg ved ikke, om det er fordi folk over i Jylland er så glade for Lego, så de har så meget, så de sætter prisen nemlig lav i forhold til Falster. Hvor her på Falster, der kan man sige, det er sådan mere en arbejdsø, fordi det er sådan, vi arbejder rigtig meget på Falster. Det er sådan lidt, vi betaler rimelig høj skat, og så arbejder vi rigtig meget. Altså vi er ikke rige, men vi arbejder meget og betaler høj skat. Jeg ved ikke, hvor meget alle andre betaler, men det er sådan lidt, jeg betaler 40% i skat, som er rimelig høj. Det er den, kan man sige, jeg tror det er den maksimale som normalt. Så hvis du, og så er der jo topskatten, som der er, og så kører man sige, så rører skatten ned nogle andre steder. Jeg har ikke lige styr på det. Det har jeg hørt i hvert fald, at man betaler skat i længere ned andre steder i forhold til Falster. Så når vi i København, der skulle man betale mindre i skat, fordi det er et dyrt område eller andet, og jeg synes det er sådan mærkeligt. Det synes jeg, men sådan er det. Nu ved jeg godt, København det er hovedstaden, men alligevel. Nu snakker vi om noget helt andet, det går ikke. Men det var det, jeg bestilte, så det er perfekt. Basic. Jeg elsker det. Jeg vil tjekke om på, om der mangler noget, eller noget som helst, og alt det her. Fordi jeg håber ikke på, at der mangler noget, men jeg vil tjekke op på det, og
og alt sådan noget. Jeg har købt en masse forskellige dele. Eller mest sådan lidt, noget af det samme kan man sige, det er mest figurer, jeg har købt direkte til Lego. Og så har jeg købt nogle hvide dele i den her pose her. Det kommer også til at vise jer om lidt her. Direkte tættere på, ikke? Det er til min politibil. Jeg prøver at samle politi lastbilagtig, kan man kalde det. Sådan en ældre model. Og den skal bruge den her hvide del, som jeg bare ikke kan finde. Jeg har set den før, men jeg kan ikke huske, hvor jeg har lagt den henne. Jeg ved, jeg har den, men jeg kan ikke huske, hvor den ligger, og jeg har bare ikke kunne finde den. Så nu har jeg været inde og bestille 3 stykker, fordi så ved jeg, når jeg skal bruge den senere hen, jamen så har jeg en. Så er jeg 100% på, at jeg har en. Udover det, så har jeg købt en masse gule håndtag, og det er angående, at jeg simpelthen ikke kunne finde dem, jeg skulle bruge til mit ældre Lego Star Wars skib. Og så er det virkelig irriterende, når man ikke kan finde den. Og det er sådan en lille del, så det er rimelig smart at have nogle ekstra dele, især af de små dele, fordi det er dem, der bliver tabt hurtigst. Så må jeg væk. Og så har jeg også købt sådan noget orange, gennemsigtigt noget til min fly. Dem her. Fordi når jeg skal bygge en model mere, så skal jeg bruge 2 af dem lige hernede, nede i bundenagtige til motorerne. Eller til raketterne, kan man sige. Fordi dem har jeg selvfølgelig også smidt væk, ikke? Så jeg har købt 3 stykker. Jeg ved, jeg har nok. Jeg skal bare lige finde den. Så jeg skal altså lave sådan 3 af dem her, ikke? 3 forskellige, ikke? Så det er den ene, den er næsten samlet, den her nemlig, så det er perfekt. Sådan der. Så er vi tilbage igen. Det her, det er den første pakke, vi har modtaget, og det var den første pakke ud til her. Det er basic, det med her. Det er som sagt til flyveren her. Lige her. Det er, der mangler lige her. Der skal være en af de her. Så ja, det er bare perfekt. Den kan godt have lidt problemer med at kan man sige, fokusere. Den skulle være rigtig god, den her, til at fokusere. Så det her, det er direkte flyveren, ikke? Så jeg har bestilt 31 af dem her, og jeg skal tælle dem op her om lidt bagefter. Så det er perfekt. Det var den første pakke. Den anden pakke, den står noget forskelligt her. Det gennemgår vi lige her. Det er den første her. Det er kortet. Det er bare sådan et takkekort, og jeg har fortalt, hvad der stod på den under videoen før. Eller klippet før. Og her der står der på engelsk, hvad sådan tak og så videre. Så der kan I læse det og oversætte det, hvad I synes, eller et eller andet. Jeg prøver at oversætte det så godt jeg lige kunne. Og der er selvfølgelig link sammen med her, nede i beskrivelsen, på hans butik og hans YouTube-kanal. Så kan I gå ind og følge om derinde, eller på hans Instagram også. Og jeg kan også lægge et link til hans break ule noget, så ja. Her i bakken, der har vi modtaget den første her, tilbehørende. Det er nogle grønne nogen, fordi at jeg kører med et grønt konceptagtigt, der handler om genbrug. Så jeg har købt de grønne her for genbrug til en Lego by, jeg kommer til at bygge. Jeg skal selvfølgelig sige på dansk. Så jeg kommer til at lave en Lego by, hvor jeg kommer til at bruge dem her. Og det kommer jeg til at lægge mærke til senere hen, når jeg kommer til at starte på den, ikke? Så har jeg modtaget dem her, nogle forskellige hoveder og en af den her del her. Jeg kommer til at købe noget mere af det her senere hen, så glæder jeg til det. Udover det, så har jeg købt en Lego Ninja fra Lego Ninjago, tror jeg. Ja, det er i hvert fald en Ninja. Jeg er ikke helt sikker på, om det er fra Ninjago, men det er Lego Ninja i hvert fald. Så det er perfekt, den har jeg købt. Udover det, så har jeg købt den her. Det er noget, jeg ikke har set i Danmark, og vi har nok haft den i Danmark. Jeg er ikke sikker, det er ikke noget, jeg rigtig har set. Det er noget musik noget, så ja. Så har vi den her. De er ikke samlet. Nogle af dem er samlet, dem her, de er ikke lige samlet. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er de ikke. Den her, det er en tyv fra, kan man sige, det der fængsel noget. Så ja, det er perfekt. Så har vi den her. Det er også noget musik noget. Det er en robot. Så det er nogle, jeg ikke har. Eller nogle af dem har jeg, og nogle af dem har jeg ikke. De fleste af de her figurer har jeg ikke, så det er derfor jeg købte dem. Det her, det er fra Lego Ninjago i hvert fald. Det er jeg rimelig sikker på. Så sådan en farlig fyr.
Eller dame, jeg ved sgu ikke helt. I don't know, jeg kan ikke lige se det på ansigtet. Så skal vi videre, så har vi købt den her med nogle forskellige dele. Jeg ved ikke lige hvorfor I får bare springer videre, men det gør vi. Her der har vi dem her til politibilen her, de hvide dele. Og her der har vi dem her til motorerne. De gennemsigtige nogle der. Og det er til motorerne, det er det med hernede, hvor den skal, delen hvor den skal lige der. Fokuser lige der skal den være, så det er perfekt. Så ja, og så er der de gule håndtag, som jeg plejer at smide rundt med, eller miste. Så dem har jeg lige her, købt nogle flere af, og jeg kan ikke lige huske, hvor jeg har købt af dem. Det har jeg nok set før. Og så har jeg købt nogle hoveder, fordi jeg mangler nogle hoveder. Jeg tænkte, hvor er dem der, den køber jeg, fordi det er nogle specielle hoveder. Så også fra Lego Ninjago er jeg ret sikker på, de hoveder er fra, så dem har jeg købt. Udover det, så har jeg købt endnu en figur fra Lego Ninjago, er jeg ret sikker på. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg har købt den her også her, så ja. Så har jeg købt en dame fra en eller anden sæt. Jeg kan ikke huske det. Jeg har sættet faktisk. Jeg har sættet med hende her. Jeg har bare købt det for at få en ekstra, og jeg har faktisk beskidtfinger. Det er perfekt, altså. Men jeg har købt hende her, så ja. Og så har jeg købt ham her. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Ærligt, det kan jeg ikke. Jeg har haft... jeg kan ikke huske, hvad han hedder, så kan I bare skrive ned i kommentarerne, hvis det er. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, så det er perfekt. Så har jeg købt en brandmand, fordi det er en lidt nyere brandmand. Jeg er ikke særlig glad for de hjelme, eller de der brandhjelme der. Den er jeg ikke særlig glad for. Men jeg kan godt lide farven, det kan jeg godt. Så jeg er glad for, at de prøver at proppe en anden farve ind i forhold til normale. Så det er jeg rimelig glad for. Jeg er rimelig glad for, at de skifter farve Lego. Det er jeg glad for, at de prøver. Så har vi en farmer, som jeg allerede har. En landmand. ham har jeg købt. Jeg har lavet landmanden, så jeg har sættet til landmanden. Så det er perfekt. Så har jeg 2 af en samme figur, fordi jeg allerede har park. Så har jeg købt den her. Jeg har ikke set den ude i de danske butikker, så det er faktisk lidt sjovt. Jeg har heller ikke set den på Legos hjemmeside. Det er fra Lego Dino. Jeg har ikke set den her i Danmark, det er utroligt. Men det må jeg lige undersøge, om den faktisk bliver solgt i Danmark. For det er faktisk rimelig sjovt, for jeg har ikke rigtig set den før. Jeg har set den på YouTube, men jeg har ikke set den i Danmark. Utroligt nok. Så ja, ham har jeg lige købt, fordi ham har jeg ikke. Så har jeg købt den her, som jeg slet ikke har noget fra. Det er fra Lego, eller fra Simpsons. Så det er en Lego-figur derfra. Det er fra en af deres Legos figurserie, hvor de kun sælger figurerne osv. Der har jeg købt ham her. Så ja, fordi jeg ikke. Det er en speciel en, så ham har jeg købt, fordi ham har jeg ikke. Og så har jeg købt en bygger. Det er altid meget godt at købe nogle folk, der bygger. Så har jeg købt ham her. Med sådan en hat der, så det er perfekt. Jeg elsker det med her, og det kommer jeg også til at bruge til Lego-byen, så det er perfekt. Så ja. Det var basic hele den pakke der. Så ja, jeg håber det var det hele. Jeg skulle optage, så ja, og jeg kan se, klokken er også mange, så jeg skal faktisk også til at lave nogle ting. I skal ikke se adressen på den, så det er perfekt. Hvis I har nogle spørgsmål eller andet, som jeg mangler at lave, eller noget som helst, som jeg skal svare på, så kan I skrive det nede i kommentarerne om det her, og vi kan lige flippe den rundt lige om lidt. Trækker lige skrive ned i, fordi jeg skal kunne se, hvad jeg peger, også selvom det er nemt at finde.